Sommertid er fisketid. Derfor drager vi nu på fiskeeventyr i det danske land. Vi har fået fingrene i en VV California, der skal være vores mobile hjem de næste 4 dage. Så tag med på tur og tag med os på fiskeferie i Danmark. God fisk! God fisk! God fisk! Det er havret her. Nej, kom nu. Nu må du ikke lige vælge dig. Der kommer alt muligt hen. Kan du holde varmen? Det er min sokker, det her. Nej! Det er blevet tid til fiskeeventyr i Danmark, og i den forbindelse der har vi fået fat i sådan en fræk bad boy her, som VV har været så venlig at sponsorere. Det er en VV California, og den har alt, vi skal bruge i løbet af de næste 4 dage. Og det bliver hammerfedt det her. Altså, vi har en masse fiskevand, der skal prøves af. Vi har de danske kyster. Vi har en masse åfiskeri også den her gang. Ja. Vi skal se, om vi kan fange noget havre i åen, skumring, også lidt nat. Vi har lidt tørfluefiskeri også, med en lille jokerfisk, som måske, hvis vi er heldige, kan få på krogen. Ja. Vi skal jo have kørt nogle kilometer, og udover at vi skal fiske, så skal vi også bare hygge. Det bliver altså noget madlavning udenfor, og det bliver nok ikke så meget søvn. Vi har sagt farvel til nattesøvn, og så fokuserer vi vores fiskeri morgen og set aften. Ja. Og så vil vi egentlig bare få rullet den her ud på første plads, hvor vi skal have lidt mad, og så ellers i gang med fiskeriet. Lad os komme afsted. Lad os gøre det. Nu er vi jo kommet ud på første dag. Det er vi. Hvad har du lyst til at fiske? Hvad skal vi starte med? Jamen, vi har jo ikke en decideret plan endnu, vel? Nej. Men, Jeg har lidt strøtanker, men hvor og hvornår og så videre, det... vi får nogle svære forhold, altså det gør vi bare. Det er næsten uanset hvad vi fisker lige nu, ikke? Så er det høj sol, og det er varmt. Vi bliver eddermame sat på prøve. Det gør vi, men det er godt med nogle udfordringer. Det er det i hvert fald, men jeg tænker da umiddelbart, at vi skal ud og se, om vi kan få en havre til at starte med. Ja. Hvis du går på det. Jo, men helt sikkert, som du siger, det bliver svært. Det bliver mega svært. Men vi har jo fjorden, der ligger ikke så langt væk herfra, og vi kører lige forbi, så det vil næsten være dumt andet. Men spørgsmålet er, om vi så skal simpelthen tage første dag her, og så sige, det er havret, simpelthen. Havresats i Havret fjorden. sats, dag 1, det er havret sats. Og så vi har jo skumbillestængerne med os. Det kunne være fedt. I hvert fald. Vi har jo alle muligheder åbne på den her vane, ikke? Og alt er bare kastet ind. Vi kan jo køre hen lige hvor vi vil. Planen, det er, at vi tager til fjorden. Simpelthen. Ja. Så tager vi havredstænger med. Så fisker vi simpelthen, selvom det er svært nu her, så fisker vi får noget sol og så videre. Så hygger vi lidt. Og så bagefter, når det begynder at blive mørkt om aftenen, så tager vi fluestængerne. Ja. Og så kører vi noget skumbilde. Det synes jeg lyder som en fantastisk plan. Vi giver det et skud. Det skal da give. Havret i fjorden. Her vi kommer. Yeah. Nu er jeg spændt på at se, når vi kommer herud, hvordan det bliver. Altså forholdene lige sgu egentlig meget fint her. Det er sådan en rigtig dansk sommer. Vi har stadig lidt blæst og så videre, men solen den bager altså bare på. Derfor så skal vi altså lige smøre os rigtig godt ind i noget solcreme her. Og så tænker jeg bare, at vi skal ud og knalde en fisk. Og så simpelthen, så prøver vi altså lige at se, hvis vi fanger sådan en lille fisk, sådan en 40-45 fisk, så har vi altså røgeovnen med. Og så tænker jeg, så smider vi den ind, og så laver vi den ind i dagene. Det ligner altså bare et bombelokum. Vi kunne gøre det lidt pænere. Men Og skal også vi... for vores egen skyld. Ja, fordi lige nu, der er alt bare kastet ind. Men hvad skal vi? Skal vi lige have noget mad? Ja, vi skal lige have noget mad i skrutten. Aldrig fisk på tom mave. Aldrig fisk på tom mave. Vi skal have energidepoterne fyldt godt op. Og så har vi altså noget klasse vand lige her bag ved os, som bliver mega spændende at komme i gang med, Søren. Ja, så fisker vi bagefter. Ja. Ja, først noget mad. Mad. Tager du og maden, så går jeg fiskeri hen. bagefter. Sandwich. Det ved man skulle være. Nu vi har fået noget i maven, og det føles mega godt. Og vejret er fantastisk altså. Og der ligger noget rigtig, rigtig lækkert fiskevand herude lige bag ved os. Og det bliver bare mega godt at komme i gang, Søren. Det bliver sindssygt godt. Altså jeg glæder mig. Jeg glæder mig også helt vildt. Så lige om lidt, så er der altså på med GoPro, og så er der bare gå i krig med fiskeriet. Jeg har også lige et par vaders. Nej. Men har du set, at jeg gør det i speeders, eller jeg så, du havde pakket sådan et par leopard speeders. Tag en underbukser, vi er friske den tur. Ej, jo, et par vader er sådan en god idé, ellers så bliver det sgu nok lidt koldt i længden. Ja, det bliver lige præcis så koldt her. Ej, vi har vaders på, og så giver vi den gas ud og ser, om der gemmer sådan en havre. Det gør der. Vandet det ligger altså lige herude bagved, hvor vi skal prøve at fiske nu her. Og det fede ved fiskeriet i Danmark, eller i hvert fald ved havet fiskeri i Danmark, det er jo det her, at vi har så meget kyst. Hele Danmark er jo dækket af kyst. Og alle må fiske. Så længe man har det statslige fisketegn, så må du altså gå ud til kysten og fiske. Og det er netop det, vi skal nu her i forsøget på at lande en havørred. Så vi har begge to rigget op med nogle Tobias-lignende wobbler her.
som hedder Sandeel, som vi skal ud og prøve og se, om de vil klappe til derude. Det er rigtig godt nu her, når vi fisker havørred, der er en lille smule vind på, med helt fladt vand, helt sådan stille vand. Så er det altså noget svært at fange de kære havørreder. Så vi går ud og giver det et skud, og så må vi se, om der kommer en spisefisk med hjem til senere. Det kunne være fedt, men om det bliver Anders eller jeg, der fanger det må tiden vise. Vi skal i hvert fald have en havørred. Det ser altså super godt ud, vi har lidt vind på, det kan vi rigtig godt lide. Og så har vi altså en masse sandbund herude, som ligesom går igen med en masse mørke tangbælter henad. Og det er sådan noget, man virkelig kigger efter, når vi jager de her havørreder her. Så vi vil tage de første kast hernede og se, om der skulle være et eller andet, der vil lege med os derude. Det kan godt være, at vi fanger en hornfisk. De er altså også i området. Men den helt store drøm lige nu, det er jo at fange en god havørred, og måske en havørred, som vi kan tage med og røge en af dagene i røgeovnen. Men vi skal i hvert fald have noget fart under feltet, og så bare fiske en masse vand nedad. Fordi at hvis ikke havørreden kommer til os, så må vi jo komme til dem. Og det her, det er jo starten på vores camper-eventyr i dag. Det er kysten, der står for skud. Vi har lidt planer om at rykke ind i noget fjord her senere, og så satse på noget aftenfiskeri og på nogle trækkende fisk, fordi det er nu her, at havørreden begynder at søge op mod åerne og det. Så man kan være heldig at møde en stime trækkende fisk i nogle rigtig fine størrelser også. Så lige nu der er vi lidt mere på åben kyst, og så senere hen så trækker vi altså ind i fjorden og prøver at give det skud der i det aller sidste lys, også når det er blevet lidt mørkt. Men det er fedt at være ude i vandet, solen skinner, og der er faktisk fine forhold lige pt. Der er lidt bølger på, og det er ikke helt vindstille endnu, så det må vi lige udnytte os lidt af. Vi giver det skud her rundt og ser, om der skulle gemme sig noget i hvert fald. Og jeg har efter! God fisk! God fisk! God fisk! Ej, den er der! Den cruiser lige. Nu bliver den bange for. Ej, er den stadig efter? Nu lader den synke. Du vendte den rundt. Jeg tager den. Fuck, man, Søren. Ja, jeg så det. Kom så. Jeg er klar, jeg tager den. Den kommer lige forbi den der. Kom. Den kommer lige forbi den. Og den er så ligeglad. jeg havde lort på, det var derfor. Ej, ja, det er så mega ærgerligt. Det var altså en pæn. Det var en spisefisk, Anders. Det var middagen, der røg der. Ej, what the... Over sandbunden? Ja, den er gået ind på sandbunden og cruise. Nej, mand. Der mistede vi vores røgefisk. Ej, hvor seriøst, jeg havde grøde på. Ja, der er bare meget af det, men den var sgu efter, du. Ja. Hvor fanden efter? Nej, hvor sygt, mand. Det var bare ind over sand der. Ej, det var nice. Det var bare nice, det der. Det var bare nice. Der var Tak, Anders. Bum! Er den bitte, eller hvad? Den er bitte. Men den er der, det er en havørred. Men det er en havørred, Søren. Det er en havørred, skal du have. Den er meget bitte. Den er meget bitte. Men den er der, Anders, og det er den første havørred i dag. Søren, det var begyndelsen. Ej, se nu der. Du vil ikke have net på den, vel? En livlig lille en. Ej, ja. Ej, det var ikke sådan en, der var efter før. Sådan en, der var efter før. Det var bestemt heller ikke sådan en her, der huggede. Men oj. Den er flot, den der. Tak. Den er rigtig flot, der. Tak. Altså, det er solide 20 cm, det her. Ja. Dagens første fangst, det var den her lille sag her, og men den kan jo ikke sammenlignes med det, der har været efter, og det, der huggede før. Det var en rigtig fin fisk, der var efter. Det var altså meget stor, den før. Det var den. Og de er herude, Søren. Og de kan også sagtens gå herinde. De kan være det hele lige nu. Jeg er helt oppe at køre lige nu. Det spiller det her. Vi har fisket omkring et par 100 meter nu her, og lige pludselig så fandt vi altså fiskene. Vi var lidt ærget over, at vi ikke kunne komme ud og gå på kanten mellem sandet her og det mørke derude, tankbuskene og så videre. Men det vi så har fundet ud af, det er, at fiskene, de cruiser altså rundt herinde på sandbunden. Det er mega fedt, fordi at vi kan altså se, når vi er med efter. Så lige pludselig, så langt ude hen over sandbunden her med solskin og så videre, skal vi bare se, der går en... Ja, vi har haft et par følger nu her. Ja, den første jeg havde efter, den var rigtig, rigtig fin. Så det er en rigtig fin start på det hele. Vi fik lige en på omkring de der 25, men der går større herude. Og det er dem, vi skal prøve at lokke til nu her. Det er speedspin her på højlys dag. Så der skal noget fisk efter. Den vender rundt, Søren. Er det rigtigt? Ja, fuldstændig. Hvad sker der, mand? Og det er ikke engang ud til kanten, at jeg kaster. Det er simpelthen inde på sandbunden, at vi har nogle fisk, der cruiser rundt. Der skulle godt nok lige noget fart på nu, vi ser, om der kommer noget. Det er mega svært med det ålegræs, der flyder rundt. Fordi når det ligesom kommer på, så er det som om, at så vender de altså rundt fiskene. Så følger de bare efter i hvert fald. Men det er en solid start på
på turen her, må man sige. Og det viser bare, at det sagtens skal lade sig gøre i højlys dag og fange de her havørred her. Det er bare ud og søge noget vind, søge noget strøm, søge nogle dybe partier osv. Der er altså ikke mange meter ud til, så bliver det rigtig dybt her. Så det kan havørreden rigtig godt lige nu her om sommerhalvåret. Så vi klør på og ser, om der skulle gemme sig noget mere herude. Det virker i hvert fald rimelig lovende og mega spændende med det her visuelle fiskeri. Vi har nu fisket omkring 300-400 meter af herude ved kysten, og vi har haft noget action. Der har været fisk efter, og vi har faktisk begge to sådan mistet fisk, der har været henne og hug. Så rigtig fin fisk, men nu er vi gået så langt og fisket 300 meter af, hvor der sker rigtig meget, eller hvor der ikke sker rigtig meget. Hvad vil du sige, ven? Jeg prøver at sige, at vi har gået og fisket af i lang stræk, hvor der er sket en del faktisk, men de er ikke hugget på. Så vi skifter simpelthen. Jeg har skiftet over til noget surling, som har sådan lidt mere rotation, i stedet for den her sagenil, som du faktisk har valgt at holde ved. Ja, bare i en anden farve i går. Vi har ofte set det så mange gange, og det der med at skifte farven på havnen, eller skifte i navn, når du har fundet fiskene, fordi vi har virkelig fundet dem herude. Vi har haft en del fisk efter alligevel. Og jeg tror på det. Altså det der med, at ligesom når du går i køledisken, ikke? Ja. Du går, du ser salat, du ser bønner, du ser alt muligt, og så lige pludselig, så ligger der en hamburger. Så kommer pulled porken. Ja, hamburger og pulled pork. Det er det, vi kører i dag. Så det er hamburger og pulled pork, vi viser til. Og det fanger en havørred. Ja, det er for en klasse. Lad os komme i gang. Der er fisk efter. Nej, drejet. Nej, den er stadig efter. Kæft, de følger med langt ind, mand. Og drejer den. Ej, du er lige ude på kanten der til det mørke. Nu har både Anders og jeg altså haft fisk efter, så det er som om, at der simpelthen går nogle fisk herude og cruiser sådan lidt rundt i området. Det er som om, de trækker, jeg ved ikke, om man kan ane det her på kameraet, men der er sådan en mørk kant herude, hvor det sandbund, vi går på her, det støder egentlig op mod en dyb rende, hvilket gør, at der er noget dybt vand for det første. Der er en masse tang og så videre, som fiskerne de kan gå og gemme og jage i. Og ydermere, så er der altså også noget strøm derude. Og det er altså bare de 3 ting, der skal til her, når man jagter de her havørreder. I hvert fald her i sommerperioden, som vi går nu her. Så planen er, at vi lige fisker et lille stykke mere henad. Og så tror jeg jager Anders op og finder lidt proviant et eller andet sted, så vi lige kan få tanket op i hvert fald. Vi er allerede ved at løbe tør for mad, og vi har kun været i gang på en halv dag. Så jeg skal lige nå at fange havørred inden. Kraft, nej! Nu skal jeg ikke ud i det der, hvor jeg mister fisk. Det magter jeg simpelthen ikke. Ja, hey. Sådan der! En hornfisk! Øj, du har en hel stime efter. Der er mange hornfisk. Ja. Jeg har mange med til dig, Anders. Ej, hvor dejligt. Den får du helt selv lov til at tage. Er du sikker? Sikker på, det ikke lige her? Ja, sådan rimelig safe, men altså... Så har jeg også mærket. Ja, det er en babyhornfisk, det der. Ja, den er ikke stor. Hold da op. Farvel, kammerat. Det blev en tid til noget mad igen. Fordi at vi fangede jo ikke så meget. Ej, vi havde sgu fisk efter, men der var fisk derude. Der var rigtig godt gang i den, men det er bare svært nu her. Altså, høj sol. Ikke så mange bølger igen og spritklart vand. Ja. Undskyldninger er der nok af. Vi har bestødt eksport. Ja, det var rigtig fint. Vi har god fisk efter, og fik lille, og du havde hornfisk. Og jeg synes sgu, det bliver ret godt i hvert fald. Ja. Det er stadig koldt og det hele. Ja, Har de lagt i køleskabet? Ja, det har så. Og så derfor. Ja, så vi kværner os lige en lille sander igen. Og så tror jeg lige, vi holder en lille siesta. Skal vi ikke gøre det? Jo. Og så lige slappe lidt af, fordi så kan vi give den gas i aften. Ja. Det er aften, det sker. Det er aften, vi fanger. Altså, det er big one. Monstret, den. Ja. Altså, grande. Den der spiser double cheese hamburger. Ja, lige præcis. Pulled pork. Med pulled pork og hamburger. Lige præcis. Det skal den helt store. Det bliver virkelig spændende. Det bliver rigtig godt. Ja. Men lad os lige holde en lille break. Ja. Og så tager vi den derfra. Ja. On the road again. Og vi skal altså ned og se, om vi kan fange en aftenhavørred. Det altså de sidste timer her med lys, det er de nærmer sig. Og det er nu, det bliver spændende, Søren. Altså, vi satser hele butikken nu. Det er aftenfiskeriet. Det er fordi, vi er simpelthen... vi er simpelthen kogt tidligere. Ja. Altså, det var virkelig, virkelig varmt, og fiskene, de gad ingenting. Så det er også nu her aftentimerne, de bare leverer, så vi regner med at fiske derude, indtil det bliver en time i mørke måske. Og så har vi noget lys med til kamera, så vi stadigvæk kan... Ja, så når vi fanger den helt store basse, når det er lige ved at være mørkt. Ja. Det er der, vi skal have det gode billede. Det er der sner.
Så det bliver mega spændende. Ja, det lykkes. Det du er også til at holde ud og være. Så. Ja, det er dejligt. Det er dejligt. Så vi må virkelig bare krydse fingre for, at vi kan hive en stor en op af hatten nu her. Der vil sige, at chancen er der. Vi har haft noget, altså selvom at det var høj sol i dag, ikke, så vi fandt fisk, altså. Og hvis der er fisk på de pladser der, så burde der også være lidt her til senere. Ja, men nu skal vi altså lige op i Rema og have noget luksuspapir først, og noget kaffe til i morgen tidlig. Du blev da lige fristet, hva'? Jeg bliver lige fristet. 5 kroner, mand. Det kan man jo ikke sige nej til. Det er et røverkøb, så får man kølet sjælen. Ja, og det var lige præcis det, vi har brug for. Ja, så det var egentlig bare lokumspapir, det, men altså... Det var fordi, jeg kunne ikke få mig selv til at gå op til til kassedamen, der sad deroppe med kun lokumspapir og instant kaffe. Ej, det er helt på sin plads der. Ej, det er også bare sådan, hvis man går op med kun kaffe og lokumspapir. Altså, så ved man bare, det bliver en god aften. Ja, ikke? Kan du ikke lige åbne den der for mig? Ja, i hvert fald. Som vi sagde før i bilen, så er vi altså lige kommet til det nye spot her. Det er ved at være aften. Klokken den er lidt over 8, og lyset det falder altså lige så stille nedad nu her. Og det er altså fedt, fordi er der noget, der er godt her om sommeren, så er det altså, når vi lige kommer hen i skumringstiden her efter havørrederne. Derfor så er vi kommet ned. Anders han holder ved spindestangen lidt endnu i hvert fald. Og jeg har taget fluestangen med. En lille klasse 4 fluestang, og så med en lille skumbille på. For det kunne altså være fedt, hvis vi kunne få havørreden til at hugge på skumbillen nu her. Og så hvis det viser sig, at skumbillen den bare er vildt effektiv, så kan det godt være, at Anders lige vil låne den lidt senere. Det må vi se. Må se, om det virker. Men der burde i hvert fald være havørreder, der trækker ind nu her. Men det kommer vi lidt ind på senere på aftenen. Og så fisker vi nok også lidt ud i mørket i hvert fald. Men det er nu, det sker. Nu her, og så et par timer frem. Det er der havørreden den kommer ind. Lige nu der går jeg ind og fisker en strækning her, hvor der er en masse træer inde bagved. Simpelthen fordi, at de her træer her, der er altså også masser af insekter på, og det ved havørreden typisk. Og ved det solen den også går ned her bagved, så skygger træerne egentlig også meget ned, så der er ikke flere hårde skygger fra solen mere, som godt kan være lidt tricky at fiske i dagsforhold eller i dagslys. Så jeg har som sagt sat en skumbille på. En skumbille med sådan en lidt aggressiv front. Den har sådan lidt en stor front, så den kan lave nogle gode plop dernede. Og så går jeg egentlig bare lige så stille og laver sådan nogle rimelig små, men ret præcise kast ind langs træerne her. Jeg behøver ikke en masse afstand eller noget, fordi fiskerne de kan altså gå lige om benene på os. Så med sådan nogle små ryg her, der vil jeg egentlig bare fortsætte fiskeriet henad, og så se om, i hvert fald lige når mørket falder lidt mere på, om der ikke kommer et eller andet fisk op og hapser skumfluen i hvert fald. I hvert fald noget af det fedeste ved det her fiskeri, det er, at det er så visuelt, fordi typisk så ser man altså fisken komme op og tage skumbillen i overfladen, og nogle gange så går det stille for sig, og andre gange så er det altså et ordentligt smæsk. Så lad os krydse fingre for, at det virker i aften i hvert fald. Ja, øj. Nej, den var lige op og nap. Ja, den fik ikke fat. Ej, der var altså lige en fisk op. Vi står i den smukkeste solnedgang, og altså, vi er jo bare et tidspunkt på, hvor det aldrig sådan helt bliver mørkt. Og klokken er ved at være mange, men vi kan sagtens se herude. Og der har altså været flere fisk op og vende i overfladen. Det er det, der er så fedt med det her havblik i vand. Nu her, hvor vinden har lagt sig og mørket sænker sig, så bliver det også lidt tydeligere at kunne spotte dem. Hvis jeg var midt på dagen, så havde det her havblik i vand her været rigtig svært at få fiskene til at hugge. Men nu hvor det bliver mørkere og mørkere, så sker der altså noget med de fisk. Noget med at hugge vil i hvert fald. Så vi håber på, at der senere hen, når det måske bliver lidt mørkere, at det så der, at huggene de falder. Og ellers så nyder vi bare dette syn. Det er i hvert fald fedt at se, at der er fisk på pladsen. Det er måske bare lige et spørgsmål om tid, før vi render ind i en helt rigtig, der ikke kan stå for en skumbille på overfladen eller en mørk tobis. Ja. Jeg hugger der. Kom. Ja, kom. Fuck. Ej, man må ikke bande, men det var altså fint hug, det der. Det var ikke nogen... Ej, der har altså lige været en fisk op herude.
lige op og head and tail, hvor den lige var op med hovedet først, og så kom halen bagefter. Og i det her helt lyserøde lys, det er mega fantastisk at stå her. Jeg havde også lige herhen, der havde jeg altså også lige en fisk, der var oppe og nappede til skumbillen, som om den kun lige fik fat i benene på skumbillen. Så ja, så de er her i hvert fald, fiskerne. Jeg tror kun, det bliver bedre nu her. Men der ligger virkelig meget af sådan noget, afreven ålegræs herinde. Jeg tror, vinden den har stået på herinde i noget tid, og I får det også tit på fluen. Så det er sådan med lige at finde de der små lommer, hvor der er ledige her, så kan ligge nogle små, præcise kast. Men det fede er altså, når man kan se fiskerne, ligesom den der. Og nu begynder vi også sådan at kunne høre lidt fisk rundt omkring, der sådan plopper sig. Så alle sanser, de er skærpet, og det er charmen ved det her fiskeri. Vi er altså kommet tilbage til camperen efter en lang aften ude i fjorden. Vi gav det virkelig skud, og der var egentlig også ok med fisk. Vi var bare ikke heldige at lige at ramme den stime, som skulle trække forbi. Vi havde håbet på at kunne ramme nogle fisk, som var på vej op mod åen. Det er det, fjorden kan nu her om sommeren. Det er bare, at der er nogle trækpladser derude, som lige pludselig ud af det blå kan fiske rigtig, rigtig godt. Det er jo trækkende fisk, som søger op i åen, og hvis man er heldig, og man rammer det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, så kan man altså møde nogle rigtig, rigtig fine fisk derude. Det lykkes ikke i dag desværre, men sådan er fiskeri jo. Så vi er tilbage i camperen, og jeg sidder altså lige i gang med, og nu skal jeg lige vende rundt. Gang med at få noget kvalitetsføde i maskineriet igen her. Vi har en stabil leverdreng, og så noget rugbrød af det, og Søren han styrer The Wagon up front. Klokken den er jo, snart 1. Så vi skal snart tage op igen og give det skud i åen simpelthen. Og det bliver mega fedt. Det bliver super spændende at prøve åen med en spinner i hvert fald her fra morgenstunden af. Men jeg vil lige nyde den sidste leverdreng med. Og så er det ellers bare op igen, når vækkeuret det ringer. Er du frisk, Søren? Det er sindssygt nok. Jeg er lidt træt for at være det. Vi har været i gang længe, så ja, godnat herfra. Det er 2 på vores fiskeferie, vi lige vågnede. Det er havret i åen på et split, men vi får godt nok 30 grader midt på dagen. Kan du holde varmen? Det er min sokker, det her. Solcremen på plads. Jeg er sgu da smat ud over mig selv på krop. Anders. Vi skal have friske kartofler. Vi skal have røget putter. Skål. Det er for en god tur. Ja. Og så håber jeg, får en fisk her. Men vi har valgt wobbleren til det her aften natfiskeri. Nu lover du ikke lige vælter, ikke?